vil nat være og lover i drømme dig helt til helt evigt. Den lille stjerne du vil, den kan du se hver gang. Nu bygger dig jo nok med vand, så kommer dig. Det er alt sammen sket før, og det vil alt sammen ske igen. Denne gang hentede det i London. Det begyndte i en stille gade i Bloomsbury. I hjørnehuset derovre bor der en far, en mor og deres tre børn. Når Peter Pan valgte netop det hus, så var det fordi de mennesker, som boede derinde, troede på ham. Georg! Skynd dig! Vi må ikke komme for sent til selskabet. Moren opfattede Peter Pan som ungdommens genius. Men faren derimod... Mary, jeg kan ikke gå til det selskab uden mine manchetknapper. Og hvis jeg ikke går til det selskab, kan jeg ikke vise mig på kontoret mere. Og hvis jeg aldrig vil afbrug... Nå ja, far var en lidt jordbunden mand. Drengene derimod, John og Michael, troede Peter Pan var et levende væsen. Og han var helten i alle deres lege. Fuck dig, Peter Pan! Aha! Sådan! Det skal... Giver du op, kaptajn Klon? Giver du op? Altså, dig der tog min højre hånd! Åh, oh, nej, John. Det var nu den venstre. Nå ja. Undskyld, Wendy. Wendy, den ældste, ikke alene troede på ham. Hun var en autoritet i alt, hvad der angik Peter Pan og hans vidunderlige bedrifter. Åh, oh, Nana, er det nødvendigt med al den livertrøn? Nana, barnepigen, var en hund, der holdt sine meninger for sig selv og tog tingene, som de kom. Den bisse, jeg smager dit hoved! For jeg skal mase dig til plukfisk! Aha, sådan! Au! Au! Pas på brillerne, mand! Undskyld, John. Du skal ikke forlade mit skib i livet! Det skal jeg så! Se her! Au, au, så! Hold da så! Splitte mine brændsel! Du skal dø, Uslind!